jeg gider ikke kvinde i dag. Hvorfor er det altid mig? Mælk, æg, nudler, smør. Dadler, tomater, honning, chokolade, Nivea-creme. Svante! Oh nej! Så! Hvad sker der egentlig nu? Jeg tror Kellen han stiger bare lidt, og så væk. Hvad sker der egentlig i spillet? Han stiger bare på en. Det tror jeg nu. Kellen, hvad sker der egentlig? Ved, du har spillet mest, har du ikke? Han ved ikke. Ja, det er bare et godt spørgsmål. Hvad sker der egentlig, når Slender finder en? Kellen, du behøver ikke spille mere, vi har stoppet nu. Okay. Hvor var det første kamera på mig? Hej hej. Det var ikke så hyggeligt, at du havde troet, men... Okay. Undskyld til alle, der har set videoen. Vi ved virkelig ikke, hvad der sker. Ja. Undskyld. Kelvin siger også lige undskyld. Hej. 3-4. Jeg kan godt spytte det. Undskyld mig, så var jeg. Undskyld. Ja. Undskyld.